Er I ved at blive kærester igen, eller hvad sker der? Hvorfor er det vigtigt? Det var ikke... Sidste gang, vi var ved sammen, der var der ligesom lidt opbrud i gruppen. Det er måske meget belejligt for os at vide, hvad der sker med jer. Er det ikke rigtigt, eller hvad? Skal vi ikke lige gå i kiosken igen? Kom nu. Jo. Hvad laver du, mand? Hvad får du? Er vi ved at finde sammen? Hvad går der af dig? Bare sig sandheden. Det ved jeg ikke. Måske. Jeg ved det ikke.